Sådan. Så er der film. Pæn goddag. Hvad fanden, der er jo ikke noget porno. Det fatter jeg ikke. Undskyld, Kolmar. Mig? Og må jeg spørge dig, hvad laver du her? Jeg sidder her, og nu sidder jeg faktisk lige og klipper lidt på dagserne. Egentlig er det mellemkødet, men det hænger ligesom sammen, du ved. Jamen, jeg mener, er du med i filmen? Nej, ikke et skid. Ikke et sekund. Jamen, hvad laver du så her? Nå, men jeg er bare sådan en billig reklametricks. Det skal du ikke tænke på. Det er bare noget, Nordisk og A-film har fundet på for at sælge filmen. Det lyder lidt mærkeligt. Nej, slet ikke. Jeg har vildt brug for pengene.